Hvor er I søde, mand. Det var det hele. Hej, børn. Nå, prøv at se, hvor sød hun er. Hej. Hej. Hej, skat. Hej, baby, Janne. Hej, baby. Hej, baby. Hvad tror du, falder ud, skat? Hvad så? Skulle I hen til mig, I to? Skulle I hen til mig? Skulle I hen til mig, I to? Det er jo en hel farm. Man har en hel farm fuld af baby. Ja, det. Prøv at se, hvor nuttet han er. Han er nuttet. Han er altså ret fint. Jeg tager jer alle sammen med hjem, tror jeg. Hej. Hej, baby. Hej, baby. Ventede man ikke. Hej. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hej, hop, hop, hop. Der er nogle flere. Hop, Hvor han griner. Han hopper. Hvor skært. Ja, se, du er simpelthen i gang. Han sidder her med det samme, du lige snart, når jeg Der er noget bidearbejde i. Ja, der er noget bidearbejde, der er noget iboarbejde. Er der noget iboarbejde? Har jeg glemt dig? Det er en skovbog, der er i vild. Det var dejligt at have spilfrøndet, kan jeg sige. Han er simpelthen du. Han sidder simpelthen i ejlet på mig. Det siger du bare vasker trøjen. Han er simpelthen stuk. Og han hopper op efter den der. Det er din egen. Er vi at spille noget med? Det kan godt sige. Det er også svært med ude. Jeg tager den. Så har han taget hans kunder.
Der er en lille hissigprop. Der var lige et, der gik. Jeg fik den lige fat i anden stortås. Er du klar over, hvor ondt det der kan gøre? De er bare nogle rådhuller. Og som en skildpadde, kan han komme op igen. Hun ikke. Nej, den dreng. Okay, det var sådan. Ja. Det var bare en baglån der her. Ja. Der var jeg lige med hesten. Det er prinsessen. Det er prinsessen. Det er godt med hester. Hold det. Jeg tror det er. For det skal være løgn. Ja. Det her det er i hvert fald ikke den med buk, der bider mig i røv. Det var det ikke. Nej, hun kommer. Nej, det var Nej, men det er jo derfor tykt til det. Ja. Den er god, Anna. Ja. Jeg prøvede før at så trække klærne til mig, så det kun var strømpen, men så mistede jeg det bare. Hvad er det her for nogle... For satan, den lille råd. Ja, den er med sig. Goddag. Goddag. Og kan kameraet ind her. Hvad er det, du har med? Hey, du har. Så må du lige... Lille, er det ikke sådan her? Du er ikke ret stor. De der tæer, kan du også lidt gøre allerede derfra. Hjælp! Jeg bliver attacket nu. Altså, det kan man tage. Ja da. Ej, du har en stød her nu. Det er du. Kom i dig. Kom i dig. Ja, du er så stød her.
ikke nogen, der opdagede. Hvad var det her? Og det er en hund, eller en han? Vi tager det med gul hånd. En lille tæv. Nej, det er tæv. Ja. Har du noget med tøj, eller hvad? Ja, det har du. Så gør vi det her. Okay, ja. Ved du hvad, det er en lille røver. Jeg vidste det. Du skal ikke spise noget her. Det var blusen, der var sjovere. Ja. Er du en bølle? Det er sådan, der er sjovt. Er du en bølle? Nej, det var en niche. Kan vi se? Jeg skal dig.